Hej og velkommen. Gå ind på spreadshirt.dk og køb fed merchandise og gå ind i mine andre sociale medier. Inde på Facebook, Instagram, Twitter, Snapchat, TikTok. Join i min Discord server og vær med i mange aktiviteter. Og vær med i mine videoer, når vi laver multiplayer. Til vi ses igen. Hej hej! Og velkommen herinde på Wicked Mantis. Husk at like og subscribe, så du kan blive det af Wicked Mantis crew. Og hvad var det for noget? Ja, jeg venter faktisk på en post, som jeg har fået at vide skulle komme faktisk fra himlen af og ned i min arm. Men det er ikke kommet endnu. Og jeg har spurgt galaktiske posten om hvornår den kom. De sagde, at den er modtaget og det hele, og den skulle være i postkassen eller et eller andet, eller herhjemme fra himlen. Jeg ved ikke, jeg kigger over alt. Hey, øjeblik. Ja, hvad er der sådan? Galaxposten har været her. Er den hos jer? Ja, hvis det er en lille pose, så er det. Nå, kan du sende den ned til mig? Ja, det kan jeg godt. Okay, hvor lang tid tager det? Få sekunder. Okay, så send den ned til mig. Men så gør jeg det. Jamen, det er... Så... Gå op lige om lidt. Tror jeg. Hold da op! Hej, det er mig igen. Jeg skulle lige... tak, jeg har fået den. Det lyder godt. Ja, vi ses. Hej. Så jeg har fået en pakke. Og vi skal se, hvad det er. Jeg ved faktisk godt, hvad det er. For jeg har jo kun bestilt... En pakke faktisk, og det er den her. Hej, Wicked Mantis. Tak fordi du bestiller hos Galaktisk Spreadshirt. Og håber du bliver glad for den her fede t-shirt. Så til vi ses igen. Yes! Jeg har bestilt min t-shirt Wicked Mantis. Og det er forsiden. Det her, det er bagsiden. Den er anderledes forhold til jeres andres. Og siden... Vi skal se den. Det er det der... Og den anden side... Er... Det her. Den vej. Rigtig, rigtig fed. Så... Er I klar? Vi skal opgradere min gamle t-shirt til den nye version. Hvad skal jeg kalde det? Hvordan får jeg transformeret den gamle t-shirt til ny? Ah, nu kan jeg huske det. Nej, jeg behøver ikke. Det hedder upgrade. Wicked Mantis t-shirt upgrade. Rigtig, rigtig fed. Hold op. Men jeg tror også, I kan skaffe den, fordi at, jeg har gjort den offentlig. Jeg tænker også at købe en slags
et anden version, hvor jeg kan have en lille logo her, og så står der Wicked Mantis, tror jeg, her. Og så står der her, The Wicked Mantis, den rigtige, eller et eller andet. Og så skal jeg også bestille en t-shirt hjem. Og det var en lille, lille kort video. Fik selv lige opgraderet min t-shirt, og jeg er virkelig, virkelig glad for den. Og ja, det må sige, det var bare en lille video, at jeg bestilte en t-shirt hjem. Jeg skulle selv betale, det var ingen sponsor i det her. Det er noget, jeg selv har købt. Så jeg vil sige tak for Spreadshirt til at printe den her fede t-shirt for mig ud. Jeg glæder mig til at lave min anden bluse, måske en arbejdsbluse, eller ikke bare arbejdsbluse, jeg vil kalde det mere officiel Wicked Mantis t-shirt, som I ikke kan få. Og det glæder jeg mig til. Og så har jeg lavet en liste her, som endelig jeg fandt, jeg kunne ikke finde den før. Det er dem, der har fået mine t-shirts. Den første var Kasper Dittmar, min nevø. Han har fået den. Riyad Bajik, han har fået den. Martin Andresen, det er mig. Men jeg skulle faktisk have givet den her til August, men den er anderledes, den her. Så han får den, som I andre har fået. Så August L. Andersen skal have t-shirten, så jeg glæder mig til at give dig den. Så du må lige skrive kommentaren, om du kommer her og vil modtage den og tage nogle billeder. Og blive glad for at modtage den og lave nogle video, hvis du har lyst. Eller den skal sendes. Ja, vi finder ud af det. Altså. Og så næste er Jeppe Madsen som nummer 4. Og så er det 5 Linda Skov, som skal have en også en t-shirt. I godt tøj, nej? Jo. Godt. Og så skal vi have en nummer 6 af David Haliti. Haliti, ja, det håber jeg hedder Haliti. Og nummer 7 af Jims Verden. En god klassekammerat. Og ja, vi har gået på fritidshjem sammen, så en rigtig flink mand. Også har en YouTube, så ved jeg også det. Og 8, Jeppe Fogh. Og 9 er Big Stavai. 9 er Big Stavai. Ja, og den sidste, nummer 10, er nu Verden indfølge af Malle. Så ja, det går lidt langsomt med at give t-shirts ud, fordi at jeg har været til forskellige arrangementer. Jeg har været til fodbold, jeg har filmet, og jeg har været til Royal Run, og jeg har været til, jeg skal snart til LaLandia. Så hvis jeg lægger videoen ud før LaLandia, så er det fordi at jeg ikke lægger min rækkefølge, men jeg har været i sommerhus, og ja, og jeg skal snart til et event. Faktisk på lørdag skal jeg til Tivoli Friheden og se Rasmus Seebach. Og det glæder mig også til. Så vi har den 15. i 6. 2022. Så I ved sådan cirka, hvad dato den her video er blevet lavet. 15. i 6. 2022. Så rigtig fedt. Så jeg vil sige tak, fordi I så den her video. Og skal vi lige den dag, jeg står på guldtuben. Det gør jeg nok sikkert ikke, men den dag I går, står i guldtuben, og I kigger alle sammen på mig, både i fjernsynet og på scenen, så siger jeg selvfølgelig, Hi Wicked Mantis Crew, og velkommen hertil. Er I klar alle sammen? Når jeg tæller ned for 5, så gør vi det her, 7, og boom. Er I klar? 5, 4, 3, 2, 1. Og så kommer der masser af effekter med det, der jeg laver på stor skærm eller et eller andet, og at der kommer masser af fyrkeri, eller hvad ved jeg ikke. Yeah! Yeah! Eller et eller andet. Det er bare en drøm, jeg havde ønsket engang. Men jeg tror snart, jeg er for gammel til at være på guldtuben. Er der ikke alles grænse for det? Jeg er snart 36. Nå, I må have det godt. Hej.